Her ser vi på grovskitsen til arrangementet på Romeo og Julie-segmentet. Og vi har en tom scene med to sætstykker, der repræsenterer de to huse, de to familier, der hader hinanden. Romeos familie Montague over i kongesiden, og Julies familie Capulet over i damesiden. Og vi har stadig fortælleren der forrest på frontscenen, eventuelt i kongesiden. Og vi har Romeo selvfølgelig og Julie, der starter i hver sin side. Så har vi Romeos bedste ven Mercutio, der også starter over i kongesiden. Vi har Julies fætter Tybalt, der starter over damesiden. Så har vi det Julies frier Paris. Og over i kongesiden, der har vi det fader Lorenzo, som er Romeos skriftefader. Han er præst. Det er også ham, der viger Romeo og Julie. Og så har vi så to grupper. Størrelsen kan vi finde ud af senere. I hvert fald så kan man bare få Montague-sympatisører og Capulet-sympatisører. Og planen er i hvert fald bare, at de skal altid komme ind fra den side, de starter i. Det vil sige, at hvis man tilhører Montague, så går man altid ind i fra og går og ud i kongesiden, og Capulet-sympatisører, de går altid ind og forsvinder ud i damesiden. Godt. Vi starter vores stykke med, at der mødes to grupper på hver sit hus på gaden, og de provokerer hinanden, måske cirkler de endda en gang rundt om hinanden, og at lave noget provokation, at pege på hinanden, eller bide tommel, som Shakespeare kalder det, og der starter et mindre slagsmål, og så får vi så fremhævet Tybalt, Julies fætter, som værende den mest hissige i konflikten, og det, at han kommer på scenen, gør lige pludselig, at slagsmålet bliver meget, meget voldsomt, ekstremt voldsomt. Så kommer far Lorenzo på scenen og skiller de to parter ad. Og far Lorenzo, han er jo neutral, så han kommer altid ind mellem de to. Det går ved hans start. Altså han er mest tilknyttet Romeo, fordi det er Romeo, der kender ham fra starten af stykket, så at han starter i kongesiden, men han kommer ind, så går han altid ind igennem de to sætstykker, og han forsvinder også ud igennem dem igen. Og fortælleren fortæller så, at der på grund af de mange slagsmål i gaderne, bliver nu indført dødsstraf for at slås i gaderne. Og de to stridende parter forsvinder ud i hver sin side. Sådan der. Romeo kommer på scenen. Det kan godt være, at han der kommer ind samtidig med, at sympatisørerne fra hans hus forsvinder ud. Og han taler med fader Lorenzo. Han har kærlighedskvaler. Han forelsker den her kvinde, som vi aldrig møder. Og siger fader Lorenzo, det her det er egentlig ikke rigtigt, men altså man kan sige, at fader Lorenzo fortæller ham, at der er et maskebæl over i det Capulet-huset, hvor der er en masse smukke kvinder, som man kan kigge på. Og fordi det er en maskebal, så kan han gå forklædt, sådan så han ikke bliver opdaget og fortæl. Og Romeo han tager ved, og far Lorenzo forsvinder, og Romeo han tager sig til maskebalet sammen med hans bedste ven, Mercutio. Mercutio er sådan set også neutral i konflikt. Det er sådan set hans invitation, der får dem ind til festen. Julie kommer ind på scenen herover. Og at vi får en konstruktion til hende. Så møder vi også Julies frier Paris, som at gerne vil forloves med en. Han er egentlig ret sød. Man kan også spille ham som en lille smule dum. Og at scenen fortsætter sig nu med, at maskebadet går i gang med, at Capulet-sympatisørerne de kommer ind på scenen sammen med Paris og Julie, og Romeo og Mercutio de blander sig i festen her. Men de går simpelthen hen over damesen, så vi har en klump af mennesker. Og så får Romeo og Julie øje på hinanden. De ved ikke, hvem den anden er. Det er jo altså, de har jo begge to masker på. Romeo han går hen til Julie, og der er noget snak sammen, og de er forgabt i hinanden. Og så sker der så det, at Tybalt, han kommer rasende på scenen, fordi han har opdaget, at han har genkendt Romeos. Romeo han stikker af. Og kongesiden, han løber ikke ud i kulissen. Tybalt han løber straks efter, men Romeo han gemmer sig bag sætstykket over i kongesiden. Og Tybalt han stiger, hvor blandt af, hvor blandt af. Og så styrter han ud igen, og det samme gør det Capulet-sympatisør. Men ikke før han sværger voldsomt og blodig hævn over det Romeo, der har krænket hans familie, synes han. Godt, og de resterende, der er tilbage på scenen, de har ikke rigtig fulgt med, hvad der skete. Julie var lidt fundet, og hvor blandt der var af ham, det er den fine fyr før. Mercutio og Paris, de går begge to ud i hver sin side, og så står Julie tilbage. Og i stedet for at gå ud, så går hun simpelthen om bag sit stykke i damesiden, hvor hun så stiller sig på en skammel bagved og drømmer om den her flotte unge fyr. Romeo han kommer frem på scenen og snakker med hende og erklærer sin kærlighed til hende.
Og at de aftaler, at det vil giftes i al hemmelighed, sådan så at deres familie ikke kan komme imellem dem. Så Julie kommer ned til ham, og så synes jeg, vi kan få far Lorenzo til at vie os i al hemmelighed. Så far Lorenzo kommer frem på scenen igen mellem de to sætstykker. Man kan sige, at Romeo og Julie går på knæ og vender ryggen til publikum, går ned på knæ, og far Lorenzo lægger sine hænder på deres hoved. På den måde vier dem. Så går han ud igen, og Romeo og Julie går sammen igennem den der port, kan man sige. Og så sker der så det, at de bliver så herude siden. Og så sker der så det, at vi ind på scenen får Montague-sympatisøren og Mercutio ind på gaden, vil det så være. Og at, mens de står og snakker, så kommer Tybalt og Julius familie ind på gaden, og de begynder at skænde sig. Tybalt siger Mercutio, du er hans bedste ven, hvor Romeo, har du set ham? Og at, de kommer rigtig meget op at skænde sig, og det ender i et slagsmål, et ret voldsomt slagsmål. Der udvikler sig til en direkte duel, og at, mens de slås, og de andre, de hæpper på dem, så kommer Romeo ind på scenen. Åh nej, hvad der sket? Altså, der er ikke nogen, der ved, at vi er gift, så jeg er faktisk i familie med Tybalt, med Mercutio, min bedste ven. Så han går imellem dem, og tager sin kåre, og stikker imellem deres svær, og løfter dem, men Tybalt, han går så under hans kåre, og dræber Mercutio. Og så stikker Tybalt og kabinetsimulationen af. Romeo, han er selvfølgelig slået af rædsel. Hvad har jeg dog gjort? Og at han bliver fyldt af et brændende ønske om hævn. Så mens at hans familie tilser Mercutio, der er desværre død, så styrter han afsted for at hævne sig. Samtidig som han løber ud i kulissen i damesiden, så er kabinetsimulationen og Tybalt allerede løbet ud på den gade nedenfor. Og Rom han tager så at overhale dem. I hvert fald overhale kabinetsimulatørerne, og at råber skældsord af Tybalt, og Tybalt han trækker sig svært og siger, ja, men altså, jeg skal jo alligevel dø, fordi jeg har slået med Kutu, jeg kan lige så godt til dig med os. Så de begynder så at slås, og Romeos familie går så hen til fremscenen så og hæpper på ham, og her er et voldsomt, voldsomt slagsmål, der ender med, at Romeo dræber Tybalt. Og så er det så, Romeo ved også godt, at han bliver også dømt til døden for det her. Så han stikker af. Og der er Tybalt ligger på gaden. Og de to familier, de tager så at gå ud i hver sin side, mens de trækker ligene med sig. Og da der så er faldet ro på, Romeo han er stukket af til Mantua, som er sådan en naboby. Og Julie kommer frem sammen med fader Laurent. Så hvad sker der her? Ah, der er en fejl her. Det skulle jeg mene med, at Paris han kommer ind og siger, at nu vil jeg så gerne, du er så trist over, at din fætter er død, så nu skal jeg giftes med dig. Og Julie, hun er angst, grebet af angst, fordi at, hun er allerede gift med Romeo, så hun beder far Lorenzo om hjælp. Paris, han forlader. Han skulle jo komme ind her i damesiden, og så forlader han igen. Og far Lorenzo siger så, jeg har en idé. Vi lader som om, du er død. Og så giver han hende en drik med sådan, en flaske med sådan en zombie-drik, der gør, at hun drikker den, så den falder sådan en dødlignende søvn, ingen puls eller noget. Og så vil hun så blive lagt på lidt deparat. Og så vil ind i et familiens krypt, og så kan Romeo så komme snige sig tilbage, når det er nat, og så kan de stikke af sammen. Så falder Lorenzo efterlader Julie med flasken, hun drikker flasken, og falder i sådan en dødlignende søvn. Paris kommer ind, nej, hvad der sket, hun er død. Og familien kommer også ind, og de bærer også den her pult hen, som hun kan ligge på, som er krypten. Og at, efter at sympatisørerne har båret Julius situationstegn lige op på krypten, så forlader de stedet, og Paris han stiller sig hen for at holde vagt foran krypten. Og så sker der altså det, at Romeo, han har så overhovedet ikke hørt noget som helst om, at Julie ikke er død i virkeligheden. Han hører bare, at Julie er død. Så han køber gift. Han kommer med sin egen flaske med gift. Men det er ikke det gift. Hen til krypten, fordi så vil han dø ved Julies side. Her møder han Paris, som han aldrig rigtig har mødt før. Han siger, flytter. Og Paris siger, nej, flytter, jeg vogter graven her. Det går og slås. Og Romeo dræber Paris. Skræver hen over livet. Og går hen til krypten og siger, åh nej, stakkels Julie. Og du ser så livlig ud, men der er ikke nogen puls. Så han drikker giften og dør. Så går der nogle timer. Så vågner Julie. Så ser hun, at Romeo ligger død. Og så tager hun så og kysser ham for at håbe på, at der er stadig noget gift på hans læber, der er der ikke. Så hun tager en svær
og dræber sig selv. Far Lorenzo han kommer ind og ser, at Line er forfærdet, og de to familier kommer ind for hver sin tid også, og er også forfærdet, og så fryser vi så i det her billede. Og fortælleren kan så også afslutte med at fortælle, at de to familier blev enige om at bilægge striden og indlede en dyster fred, sådan så der ikke skulle ske mere ulykke.